Glædelig sommer. Glædelig sommer. Smukke unge mennesker. Det er jer, der skal være hjemme. Det glæder vi os rigtig meget til. Faktisk glæder vi os. Det bliver sjovt. Helt. Men vi har et lille hængeparti. Og det er, at vi skal have fordelt eleverne imellem os. Ja. Vi skal have fundet ud af, hvem I har som kontaktlærer. Og vi snakkede lidt frem og tilbage om, hvordan det egentlig var mest fikst at gøre. Og tænkte, at måske er det mest fair, vi her i starten bare trækker lod. Så det er det, I får lov til at være med til nu. Kontaktlærer for hvad? Hvad er en kontaktlærer? Det ved de jo ikke, ungerne. Hvad er en kontaktlærer? En kontaktlærer? Ja, det kunne vi godt. Vi kunne godt tage det i starten. Vi mangler lige at finde ud af, hvem der er kontaktlærer. Og så siger du, en kontaktlærer er faktisk. Og så forklarer du lige, hvad det er i starten. Ja, jamen, vi kører bare videre. Ja. En kontaktlærer, det er i stedet for en klasselærer. Så en kontaktlærer er den person, den voksen, som du har tættest kontakt til, hvis der er nogle beskeder, der skal gå frem og tilbage, hvis du er glad, hvis du er ked af det, eller på anden vis har brug for noget kontakt, som du havde til din klasselærer, så er det nu din kontaktlærer, du går til. Og egentlig er det vel det samme som klasselærer. Det er bare, at der er ikke så mange elever, der har den lærer, så man har faktisk mere tid til hver elev. Og lige for vores vedkommende, så må man gerne komme til os begge to. Men der er en, der ligesom følger dig lidt mere tæt. Lidt der. Lidt tæt. Vil du starte? Jeg starter. Vi har jer liggende hernede på lilla sedler, for lilla, det er jo altså emnelinjens farve. Ja. Det er spændende. Jeg er nødt til at lægge dem i orden. Der er lys. Jeg kan ikke se det. Kan du ikke se dem? De er lilla, de ligger De er her. sgu lilla. Kom nu. De ligger der altså. Jeg starter. Du starter. Jeg starter simpelthen. Ja. Marie-Louise. Ali. Selina. Mustafa. Det er spændende. Joachim. Nej, han gjorde det ikke. Du var altså klippet det samme af. Jeg kan ikke se det. Fuck. Kan du ikke klippe det sammen? Jo, så må vi håbe, at jeg får alle navnene med, så der kommer 2 alier. Eller Joachim er på begge sider og sådan noget. Nej, kan du ikke bare bruge en sekvens? Nå, nej, nu lægger jeg det i orden. Det er jo helt tilfældigt. Det er helt tilfældigt i orden. Og vi trækker helt noget. Det er helt tilfældigt, hvem der skal være hvor. Det er Susanne skal bare have lidt. Susanne skal bare have styr på det. Det handler om syn og briller. Og en lille smule anale kasser, som Susanne skal have det i. Det skal være sådan lidt firkantet. Ja, kom så. Så tyrer vi. Hvem vil du have? Jeg tager den her. Okay. Selina. Sådan. Ali. Isak. Sådan her. Julie. Spændende. Kan jeg tage den her? Tag det. Marie-Louise. Så snupper jeg den der. De skal alt for tæt på dig. Ja. Gunilla. Ja. Eller Sofia. Mustafa. Så tror jeg skal have en, der ligger helt herovre. Allan. Snupper jeg den der. Kira. Og Farid.
spændende. Joachim? Så er der 2 tilbage. Et til hver. Det bliver nok spændende, hva'? Du må vælge først. Sådan er det. August. Så må det være min. Marco. Så kære Marco, Ali, Julie, Gunilla, Mustafa, Kira og Joachim. Jeg er jeres kontaktlærer. Og kære Allan, Selina, Isak, Marie-Louise, Sofia, Ferit og August. Jeg er jeres kontaktlærer. Rigtig god sommer. God sommer. Vi ses i august.